Hvad går det ud på? Det går ud på, at vi får slåskamp til at ligne et show. Så det er sådan lidt stuntmandsagtigt i virkeligheden. Yes. Okay, vi kan også lige slå fast. Hvem er Thomas? Du er Thomas, og så er du jo... Ja, så må det jo være, ikke? Kasper, lige præcis. At der er noget med, at I er lidt bekymret for publikums sikkerhed, fordi I har egentlig ikke øvet særlig meget på det, og I er faktisk ikke særlig gode til det, og derfor vil I være sikre på, at I ikke sparker nogen i hovedet, så vi skulle bede sådan folk om at trække en lille smule tilbage, så godt som det er muligt. Nu hvor der er både borde og stole og mange mennesker. Men der lige er nogen, der har nogen i pladsen, så lige mens I gør det her. Hvor lang tid har I dyrket det her stage fight? Siden i mandags. Som jeg sagde, I har ikke øvet skid. Sådan er det. Hvor har jeg fået jer til at starte på det? Team Liv, den der vandt senere din. Aha, ja. Og så tænkte jeg, det kan vi også. Og så 250.000, vi deler 125 til hver. Det. Godt. Har I noget baggrundsmusik med, eller er det bare sådan lige ud af landevejen? Det er godt. Er der noget, vi skal være opmærksom på? Eller? Det er på brosten, så vi er lidt stille og roligt. I forhold til, når vi træner på måneder og sådan noget. Så det er ikke så vildt, som det vil være rigtigt. Okay, så I tager den lige lidt med ro. Det er godt, det tager vi højde for. Og så skal jeg se, inden I gør noget som helst, så skal jeg lige have til at dreje jer her, så vi kan se jeres numre. Og så filmer kameramanden lige jeres numre, inden I starter. Og så lige om ganske kort øjeblik, så får I et gigantisk byfald fra det her veloplagte publikum, vi har taget med til her i dag. Så hvad siger kameramanden? Har du fået numrene? Næsten. Jeg vil gerne vinke til kameraet samtidig, men det er okay. Det giver ekstra point hos dommerne, altså. Det er glade. Yes. Værsgo ud, så er brostenene jeres. Vi skal have stagehøjt, Rønne. Værsgo, drenge. Hold da op. Hvor er I for vilde? Og det har I kun gjort siden i mandags. I må have lavet et eller andet før, for det gør man ikke bare sådan lige her nu, og så tænker hvad har I lavet forud for det her? Vi har dyrket parkour i et år. I har dyrket, undskyld? Parkour. Okay, det skal I forklare. Det aner jeg simpelthen ikke, hvad er. Det er sådan noget, man løber på tagene, op ad væggene, over alting. Det handler om at komme fra et sted til det andet i den mest lige vej. Og så skal man bare lave fed stunts på vejen. Er det noget, jeg kan give en demo på? Eller en twist derfra, Nej, okay, fair nok. Spændende. Hvordan starter man med at løbe den mest direkte vej? Hvordan kommer man i tanke om det? Er det noget, man skal hurtigt hjem fra den ene side, eller hvad sker der? Det er når man ser det på nettet, og så det kan vi også lære. Og så prøvede vi. Det er 3 år siden nu, og så trænede vi bare, så lærte vi det til sidst. Det er for tjekket. Jeg vil sige, der er rigtig mange andre, der har kommet samme forklaring. Det er noget, vi har set på nettet, men jeres kopi er bestemt en af de bedste, vi har set. Ikke at vi har set det her Starfight før, men vi har set meget glans. Det her, det var stinkende godt. Tusind tak, drenge.